Hej, mit navn er Christina Kjeldsmark. Jeg har lige oprettet et online kursus i landskabsmaleri, som jo er min helt store lidenskab. Det er et kursus på 8 uger, hvor jeg vil prøve at give dig så meget af min viden som overhovedet muligt. Vi skal arbejde med landskabet både naturalistisk og ekspressivt. Vi skal arbejde med farver, rum, dybde og komposition. Jeg underviser dig live en gang i ugen. Du sender dine malerier til mig, og jeg retter dem. Og på den måde kommunikerer vi over nettet. Jeg håber, det lyder ligesom noget for dig. Og jeg vil opfordre dig til at gå ind på artacademy.dk og læse meget mere om det her kursus. Vi ses til landskabsmaleri.